Spiritismen kan kort forklares som læren om viden om ånden og dens overlevelse af den fysiske død. Vores nyere tids spiritisme startede i 1848 i starten New York i USA hos søstrene Kate og Maggie Fox, der begyndte at få såkaldte bankninger i deres hjem. Således startede en fysisk kommunikation med åndeverdenen. I 1853 bevægede spiritismen sig videre til England, Frankrig, Spanien og andre flere lande. I 1850'erne nåede spiritismen Danmark, men den første spiritistiske bevægelse, Spiritistisk Broderskab i København, blev først stiftet den 12. juli 1894. Dette var egentlig også den første reelle cirkel. Petra Seidlein Nielsen var det første medie, der blev brugt. Mange cirkler rundt om i hele Danmark fulgte efter i årene, såvel som mange spiritistiske samfund, menigheder, missioner, unioner og foreninger med tusinder af medlemmer. Her delte man det spiritistiske arbejde og filosofien på tværs af landene i Norden, og der blev holdt ulige foredrag af fysiske seancer, seancer med trance, healing og clairvoyance. Spiritistisk Mission i Danmark, der blev stiftet den 1. juni 1911, fik afdelinger rundt om i Danmark med mange forskellige medier. Astrid Freiber, som var et bevidst transemedium, var deres faste medium gennem alle årene, og i 1913 blev den 23-årige Ejner Nielsen tilknyttet som fast transemedie, hvor han var i 4 år. Sammen med mediet Oline Poulsen blev Ejner Nielsen her brugt som et fremragende testmedie. Jeg kommer ind. Sæt dig. Ja. Hold min hånd. Nu er vi i kontakt med den. Hvad går spiritismen egentlig ud på? Spiritisme går egentlig ud på, at man har kontakt til ånder. Spiritismen eksisterer stadig, men mængden af såkaldte spiritister er gået gevaldigt ned. Du der, har du egentlig nogen piner?